til Passion har vi i år udviklet et helt nyt anneks, der passer direkte på den. Det er en lille smule dybere end det gamle anneks, og har den feature, at man kan sætte siden på igen. Det giver nogle muligheder i, at man kan lukke af det ud til, samtidig med, at man på siden her har et myggenet, der giver en god ventilation ind i eventuelt en sovekabine eller et opbevaringsrum. På bagsiden af annexet er der også myggenet og et vindue. Ja, så står vi her udenfor foran annexet, og som jeg nævnte tidligere, så er det væsentligt dybere, eller en lille smule dybere i hvert fald, end det gamle annex, og er som sagt tilpasset lige nøjagtigt til Passion-teltet. Hey, darling.